og velkommen til Videofantast podcast. Eller også for det omvendt. Ja, præcis. Ja, ja, du må ikke starte uden at sige det til os. Nej, men han sagde noget håndtegn. Men nu er vi i gang. Vi er i gang. Det. Godt, godt. Skal jeg starte? Ja, det må du kan. Vi har fået nogle nye manga. Det har Mob Psycho 100 til 110. Den er lavet af ham, der har lavet One Punch Man, som jo er ret populær. Og den handler om den her fyr, Rikken, som har det her sådan, bedste Ghostbusters-stil firma, man kontakter, når man synes, man gerne vil have med spøgelser. Og han er vildt billig i forhold til de andre. Det er der to grunde til. Et, han er total fraud. Han har absolut ingenting og har ingen psykiske evner. Og to, den ene ansatte, han har, som rent faktisk har psykiske evner, ham underbetaler han helt vildt. Og grunden til, den hedder Mob Psycho 100, det er fordi ham der, han betaler for det. Han er faktisk psykisk, og han har det med, at han ligesom skal sætte en lås på sine følelser. Han er en virkelig flink fyr, men hvis hans følelser kører over, og hvis de når til level 100, så går det helt amok, og så er der psykisk energi ud over det hele, og så er det ikke til at styre. Jeg gætter på, at det går galt. Ja, ellers så er det i hvert fald været meget underligt. Så, det. Men som sagt, fra manden, der lavede One Punch Man, som har været ret populær. Nå. Så er der kommet her Inside Mari nummer 1. Og det er jo sådan en body swap historie, som vi jo for nylig har set, for eksempel Your Name, hvor det var meget, meget succesfuldt. Ja. Vi har den her fyr, han stiller roligt liv, hvor han bruger det meste af sin tid på at spille computer, og ikke laver ret meget andet, og sådan en dag, så vågner han op i kroppen på den her pige, og det er jo ikke bare en pige, det er jo relativt pæn pige, ja. Som ser godt ud, og hvad har vi, og så videre. Og hvad det kan give af forviklinger, når man pludselig befinder sig i en piges krop. Det lyder meget japansk. 120. Det lyder meget japansk, de er glade for den slags. Ja. De er også nogle gange ret gode til at fortælle den slags, ja, synes jeg. Det, jeg ved ikke, om du har set Your Name, jeg synes, den var fantastisk. Altså, det var selvfølgelig ikke kun det handlede om i den. Nej, men det var et element i den. Det var et element i den, og det fik de pulled off rigtig, rigtig godt. Cassandra Clare. Hun skriver ikke små bøger. Nej, det er lidt ligesom Sanderson. Ja. Queen of Air and Darkness, det er nummer 3 i Dark Artifices-serien her. Til 230 kroner. Så har man gået og ventet på tredje del, så er det nu, man skal tune ind. Ja. Så har vi fået Space Opera af Catherine M. Valente. Hun er awesome. Okay, det kender hende ikke, men... men apparently så er det her sådan et... alle de her forskellige planeter og forskellige folkeslag ude i universet, ikke? Og de mødes en gang om året til det her kæmpestore showdown, som godt kunne sammenlignes lidt med vores Melodi Grand Prix, ikke? Også det gælder om at kunne synge, ikke? Og hvis du på nogen måde er en eller anden entitet i universet, som er i stand til at synge eller være med eller andet, så bliver du altså tvunget til at være med til det her, ikke også? Og hvis ikke du klarer dig bare godt nok eller hederligt, ja, så bliver din race udgraderet, ikke også? Fordi du skal ligesom kunne være med i det her, ellers så er du ikke værd at... Ja. Så, wow, så vi jeg tror, jeg ville se noget mere Melodi Grand Prix. Ja, hvis det var sådan der, det var. så du føler de her to mennesker, som er... Fordi nu har nogen fået øje på jorden, og de der mennesker kan vide, om de kan synge, og du føler altså de her to personer, som er blevet udvalgt til at forsvare jorden, ikke? Det lyder fantastisk. Det er lige før, at vi er tilbage til den der Time, gamle musical, ja, ikke også, ja. Hvor man skulle forsvare jorden før, men ja. 150 kroner, det lyder ret morsomt, faktisk. Prøv at se taglinen. In space, everyone can hear you sing. Står der på vores liste for. Ja. Jamen, der står jo ikke, og hernede så siger de, ja, det minder om Douglas Adams med The Soul of David Bowie, ikke også? Så det er jo et relativt god praise et eller andet sted, ikke også? Så det er musik møder noget, som er lige så whack som Douglas Adams bøger. Det kan muligvis ikke være helt galt. Ja, jeg er allerede på. Jeg har ikke rigtig fået nogen spil, så det... Så nu er det min tur. Ja, nu er det din tur. Der er kommet den her kæmpe samling, så nu kan man altså få, der var engang i Frankrig, i en samlet udgave, og det er selvfølgelig alle bindene, det er det, der ligger i samlet. Som er til at betale. Som er til at betale. 398 for en flot hardcover, og ja, vi kan lige hurtigt vise, at det er lækker trygt og holder en rigtig høj standard. Altså, jeg har også stadigvæk boksen, så hvis nu man synes, at det var meget sjovere at have den i løsebind i en lækker boks til 800 eller sådan noget, så kan man også stadigvæk godt få det. Ja, men det er jo det er lidt mere... Jeg ved, at jeg får solgt den. du skal sige det lidt anderledes, men nu kan man i hvert fald få den her, hvis man ikke vil have boksen. Skynd jer at købe boksen, inden den er udgået. Sådan, det var rigtigt. Så er der kommet Natasha, de samlede eventyr nu, nummer 5, og den indeholder Den Blinde Passager og Himlens Nomader. Og det er jo så to hæfter for 348, og så er der som sædvanligt også noget ekstra materiale denne gang om Valteris forhold til Danmark. Så man kan se her, at han,
han har været i Danmark og besøge og signere og hvad han ellers. Ja, han var op for nogle år siden til Artbobbet, så han virker som en vældig flink fyr. Ja, så det er jo altså, hvis man er til Natasha, så er det mere af det gode gamle. Ja. Så skal vi også lige nævne, at konvojen 13. og 14. bind, henholdsvis kontrolleret udskridning og total likvidering, er kommet. Og det er jo fortællelse på den serie, som har kørt for Arboris for rigtig mange år siden. Så hvis folk de synes, at de er kede af, at den stoppede, og de aldrig fik mere, ja, så er det altså nu, de kan tune ind og få deres fortællelse. Ja, og jeg vil ikke kaste mig ud i at prøve at forklare, hvad den handler om, fordi det er bind 13 og 14. Så, jeg glemte at sige priserne ned over. Nå, det gjorde jeg. 128. Stykket. Så er der også kommet lidt amerikansk. Der er kommet samlingen af Cape Carson has an interstellar eye, som jo er en miniserie, så det er sådan en afsluttet, den var i 6 numre, og den samler op efter DC's Milk Wars store event, og vi følger altså ham her, Cape Carson, som har et relativt sindssygt øje, det er sådan et robotøje, men det er ikke altid, det opfører sig helt normalt, her er titlen, og så ryger vi ud i alle mulige forfærdelige oplevelser selvfølgelig. Man skal jo nok i hvert fald kende en lille smule til Milk Wars, da den ligesom samler op lige derefter, men det her er en afsluttet historie til 155 kroner. Så er der kommet The Flutter Collection fra Dark Horse, og nu siger du Body Swap. Det er godt nok ikke Body Swap, men den 15-årige Lily, hun bliver en shapeshifter til en dreng, for at få fat på sin drømmepige. Og det går selvfølgelig galt, fordi hun foregiver jo så, at hun er en anden, end hun er, og hun prøver ligesom at kæmpe med, om hun måske skulle overveje bare at være sig selv og se, om hun så stadigvæk kunne få drømmepigen, men det går, alt går galt, kan jeg godt roligt afsløre. Men en ret flot, ordentlig udgivelse her til 225 kroner, en ret sjov historie. Så er der også kommet, de bliver ved med det her Dark Knights Metal, så nu er der kommet The Immortal Men, The End of Forever, og det er jo Jim Lee, som jo er langsomt der rykket op i graderne hos DC, tak med folk krasser af og smutter, så nu... Okay, yeah. Jeg ved ikke, om jeg vil sige, at det var talent, der fik ham til at røve, men never mind. Men nu er han lidt der sammen med Bendis på forfattersiden, så er Jim Lee et af DC's hovednavne, kan man roligt sige. Og den er nu her samlet til 155 kroner. Ej, det lyder forfærdeligt hårdt. Never mind, hvad jeg lige sagde. Så er der også kommet X-Men Classic The Complete Collection Volume 1. Og det er jo så fra Chris Claremont og John Bolton og en ret lækker udgivelse. Jo, hvis man husker de gode gamle X-Men, så er det jo så er det en god og rig mulighed for at få en faktisk ret omfattende volume 1. Jeg synes ikke, de har sparet på hvor meget de har taget med til 360 kroner. Så er der kommet Atomic Empire fra IDW af T. Smolderen og A. Cleris, tror jeg, man siger, som foregår i 1953, hvor at det er jo atomalderen, og hvad hedder det nu, og alt skal være atomkraft, og alt er godt, og vi kan lave alt, bare fordi vi har atomkraft. Og så møder vi altså Paul, som arbejder for regeringen med at lave research, og det har han ligesom drømt om og altid ville. Men han har altså også telepatisk kontakt med en eller anden helt fra en fjern fremtid. Og begynder simpelthen at få tips og råd fra den her. Men det er der også nogle andre, der har opdaget sig. Så lige pludselig så begynder der altså at være nogle øjne på Paul, som ikke burde være der. Så dem... Så nogen holder øje med Paul, som får tips for fremtiden? Yes. Og, og det udvikler sig altså... Og den er virkelig fedt tegnet. Der er sådan... Stregen skifter lidt alt efter, om vi får beskeder fra fremtiden, eller om vi er i historiens nutid og sådan noget. Og alt, der handler om atomalder og sådan noget, er jo fantastisk i sig selv. Så til 225 kroner for den her nye. Så er der også kommet... Så vil sige, det var den tidsalder, hvor det var cool. Du kan få din tandpasta nu med radioaktivt. Ja, alt skulle være radioaktivt. Radioaktiv. Der var slet ikke noget farligt i det overhovedet. Vi skulle da bare have mere og mere stråling.
Så er der også, vil jeg bare lige nævne, at der er kommet Marvel Knights, Marvel Boy, som jo er blandt andet fra Grant Morrison. Og ja, det er jo en samling her til 165 kroner. Så hvis man er til Marvel Knights, så er der altså mere at få hente her. Så er der kommet en, som hvis nok skulle være fra de lidt yngre. Jeg synes ikke, de sådan helt specifikt siger aldersgruppen, men Pandora's Legacy her fra Kaboom, som handler om en... De fleste ting fra Kaboom er beregnet til dem, som er lige en lille smule, og ikke også det Booms lidt yngre klasser. Ja, og den handler simpelthen om den her familie, der skal ud på, hvad der i starten i hvert fald burde være en typisk familieferie, for at besøge deres bedsteforældre, men... Noget går galt. Der er de her børn, Charlie, Janet og Trevor, kommer til at ødelægge sådan et gammelt krus, som var skjult dybt inde i skoven, og det skulle de aldrig have gjort. Og lige pludselig er de på flugt for deres liv, og alt går galt. Og den er faktisk ret fint tegnet, og jeg synes, det er fedt, at der kommer tegneserier til en anden målgruppe, end dem, der typisk ligesom, det synes jeg også, bliver til gode set. Og synes jeg jo, det er sjovt, når man kigger bag på, hvem det er, der har skrevet pæne ting om den. Altså det er Dan Abnett, som jo er kendt for sine 40K-romaner. Noget andet univers, ikke også? Ja, men han kunne altså godt lide den. Ja. Og den koster 90 kroner, så den er altså også til at nærmest ødelægge, smadre sin sparegrill og gå ned og købe den. Så er der også kommet den her ret flotte The Highest House fra IDW, som er sådan en lidt en fantasy ting. Sorry. Og den foregår i et land, der hedder Osanjul, hvor der er, jeg håber jeg udtaler nogenlunde rigtigt, hvor der er sådan et fort, og så er der selvfølgelig forskellige racer, forskellige familier, og de er i krig, og de kæmper i det her land. Og det er sådan relativt traditionel fantasy, men den er altså virkelig, virkelig flot tegnet. Så hvis man går og savner et fantasy fix i tegneserieform, så er The Highest House altså ikke noget dårligt bud. En flot udgivelse her til 240. Faktisk til folk, der kommer og spørger på, om vi har noget fantasy-relateret tegneserie. Ja, så nu er der i hvert fald noget. Nu er der noget. Der er noget mere. Ja, det var hvad jeg havde. Jeg tror heller ikke, jeg har noget. Nej. Så tak for i dag. Tak for i dag.